Hej, jeg hedder Christiane Møllengrecht, og jeg hjælper selvstændige og iværksættere med at løfte sig selv et niveau op, sådan så de kan trække deres virksomhed op og leve det liv, de gerne vil, være til stede hver dag og skabe de succeser, de ønsker med vilje. Jeg har 16 års erfaring som selvstændig, og den erfaring har på mange måder været dyrkøbt. Jeg har to sorte bælter, om man vil. Den ene i succes, og den anden i at fejle. Og den erfaring, den vil jeg helt utrolig gerne give videre til dig, så du er fri for at begå de fejl, jeg har begået, og sådan noget, så du kan skyde genvej ved hjælp af de erfaringer, som jeg nu engang har som selvstændig. Jeg hjælper nemlig både topatleter, jeg hjælper ledere, og så hjælper jeg altså selvstændige skråstreg iværksættere med at overvinde sig selv mentalt. Altså med at udvikle mental styrke og sundhed. Sådan så, at de forstår sig selv bedre, så de kan forstå andre bedre på et dybere plan og leve et liv, hvor de faktisk er til stede hver dag, og hvor de med vilje skaber et succesrigt liv for sig selv, uden at brænde ud. Og det her, det er nummer 4 af 7 små videoer, der handler om, hvad er det for nogle mentale succesblokeringer, vi kan have. Der er nemlig, jeg har gennem min tid som coach og terapeut opdaget, vi har 7 sådan, der er 7 kategorier af mentale succesblokeringer. Og i dag skal vi tale om den 4. Og jeg kalder den, at du lader dig forføre af din perception. Og det betyder dybest set, at alt hvad vi oplever, det oplever vi super, super subjektivt. Vi tillægger det en eller anden form for fortolkning. Og så giver det en følelse. Og lad mig sige det med det samme. Hvis det, alt det, du oplever, der ikke giver dig nogen form for følelse, det kan vi kalde neutralt. Det vil sige, at du går hen ad vejen, og der er et blåt hus, og et rødt hus, og et gult hus, og der er en mand med en barnevogn, og en dame med en hund, og et barn på cykel, eller et eller andet. Og du tænker ikke, du godt ved, at du registrerer det sådan lidt passivt, men det er ikke noget, der aktiverer nogen form for følelser. Det betyder, at du ikke har lagt nogen fortolkning ned over det. Du har ikke givet det nogen betydning. Men alt andet i dit liv, som du bevidst eller ubevidst tillægger en eller anden form for betydning, det vil aktivere en følelse i dig. Vi har altså gang i vores ubevidste selv. Vi har gang i dine nervesystemer, som arbejder i vores ubevidste og vores kropslige tilstand. Og hvis du nogensinde skulle være i tvivl, så bliver jeg bare nødt til at sige, at vi er langt, langt mere styret af vores følelser, vores emotioner, af det, der foregår ubevidst, under bevidsthedsoverfladen, hvis det var et isbjerg, ville det være nedenunder vandet, end vi er af vores rationelle, reflekterede sind. Det vender jeg alt sammen tilbage til, fordi det er nemlig også noget, der kan drille os lidt i vores ønsker om at vækste, både vores virksomhed, men også os selv. Lad os lige vende tilbage til det, vi skal tale om i den her video, og det er vores måde at se verden på. Altså vores version af, hvad der foregår. Wayne Dyer, som er en meget klog mand, som desværre er død nu, han sagde, at når du ændrer måden, du ser verden på, vil verden ændre sig. Og det betyder altså, at i virkeligheden, at det du ser, den måde du oplever, både dig selv og andre, alt i din sfære, det er betinget af din subjektivitet. Ligesåvel som jeg er betinget min subjektivitet, som er en akkumuleret blanding af alt det, vi har oplevet gennem livet, og hvordan vi i øvrigt har tolket på det. Men når vi lader os forføre af vores perception, så betyder det, at vi risikerer, at vores subjektive fortolkning af verdens tilstand forhindrer os i at komme imod med det, vi gerne vil. Det holder os simpelthen tilbage. Du kan måske huske den der, jeg fortalte om, at jeg tidligere i mit liv som selvstændig kunne føle, at jeg når ligesom jeg følte, at jeg var i gang med noget, der var virkelig, virkelig godt, og noget, hvor jeg bare tænkte, wow, hvor er det fedt det her. Så var det som om, der var sådan en bungee jump elastik, der trak mig lidt tilbage. Sådan kan vores perception også godt være. Og det er så interessant at se, hvad har vi af indgroede overbevisninger, der holder os tilbage, for det er også vores perception. Det er også en del af det, man kunne kalde vores attitude, den måde, vi ser verden på, hvordan vi gebærder os i verden, vores tanker, vores følelser, vores adfærd i samlet. Og hvis vi går og siger, at det er også fordi, det er krisetid, eller det er jo, altså, der er jo ikke nogen kunder, der vil betale noget, det er også på grund af recessionen. Og vi lader os bruge det som undskyldning.
så vi valgte at forføre af vores perception. Og vi kan altid modbevise vores perception, fordi der vil jo altid være nogen, der tjener penge i recession. Så det er jo ikke sandt, at en recession skal være en forhindring. Men det, der er interessant, det er, at vores billede af verden kan enten være vores største accelerator, eller det kan være vores største bremse. Så enten er det speederen, eller også er det bremsen. Og det, der er interessant, det er jo selvfølgelig at se på, hvad har du af anskuelser på verden? Hvad tror du på er sandt, men som bremser dig? Og det kan være noget, du tror om dig selv. Det her kan jeg ikke finde ud af. Jeg er ikke god nok. Ej, jeg skal lige have et kursus mere. Det kan være en universel sandhed om verden. Det er svært at sælge. Det er svært at kommunikere. Der er ikke nogen, der vil købe det her. Det kan også være noget andet. At det er, at du i virkeligheden tror, at du har en rette løsning, men du alligevel ikke får solgt noget og ikke er parat til at omstille dig. Det kan også være en perception, der hedder, at der er ikke nogen, der støtter mig. Eller jeg har brug for støtte fra den person eller det menneske, for at have succes. Der er rigtig mange forskellige. Og vi har dem subjektivt, som sagt. Og det, du skal spørge dig selv, det er, hver gang du løber ind i noget, hvor du bliver aktiveret i dine følelser, så skal du spørge dig selv, hvad er det, jeg får det her til at betyde? For det er der, din opfattelse, din perception, din sandhed ligger. Så hvis jeg hører, der er nogen, der siger et eller andet, og jeg føler, at det handler om, jeg bliver ramt, jeg bliver stødt, jeg bliver ked af det, så skal jeg starte med at spørge mig selv, hvad er det, jeg får det her til at betyde? Og hvis jeg så finder ud af, at det er fordi, når vedkommende siger sådan eller gør sådan, så får jeg det til at betyde, at jeg ikke er god nok, eller jeg er ligegyldig, eller jeg ikke gør det godt nok. Så handler det om mere om min opfattelse, end det, der i virkeligheden blev sagt. Se, det her, jeg ved godt, det er svært stof. Jeg ved godt også, den kan være lidt svær at sluge. Men til gengæld, så kan jeg afsløre, at når du får fat på det her, så er det en guldgruppe. Fordi så er vi faktisk i stand til at ændre vores perception af vores egne muligheder, vores egne potentialer, og vi opdager mere af, hvad der står i vejen for os. Og alt det, det dykker vi selvfølgelig ned i detaljen på mit mentorforløb for selvstændige. Og det gør vi, fordi lige præcis denne her, det her med at ture gå ind og undersøge sine egne fortolkninger af, hvad der foregår, især de bremsende fortolkninger og overbevisninger, det har været det bedste, jeg har gjort i mit eget liv. Ever. Fordi og lige pludselig, min verden har åbnet sig. Og det betyder for mig, at jeg i dag, hver dag, går på arbejde med en følelse af ultimativ frihed, med en følelse af ultimativ sikkerhed for, at jeg skal nok tjene nok penge, med en ultimativ glæde. Alene fordi jeg ved, at det er min perception, der afgør min egen tilstand. Og hvis du synes, det her er svært, så er det helt i orden. Jeg vil virkelig, virkelig gerne uddybe det for dig. Jeg vil utrolig gerne fortælle dig, hvordan du kan udnytte det her til din fordel, og føle dig mere tryg, føle dig mere succesrig, føle dig mere glad, føle dig mere fri, og at du lever livet fuldt ud. Du skal bare booke en samtale med mig, så dykker vi ned i din situation, så ser vi på, hvordan det vil være for dig at få hjælp af mig til at udbygge det og løfte dig selv fra et niveau til det næste. Og indtil da, det var en indbydelse. Book en samtale, så taler vi sammen. Jeg vil glæde mig til at tale med dig, lære dig at kende og høre om, hvad det er, du står med udfordringer, og hvordan vi to sammen eventuelt kunne komme ud over det. Og der er snart en ny video klar til dig.